YouTube. Husk at like og subscribe. Ja. I dag jeg skulle lige vise noget sindssygt med fastelavn. Det er derfor, I skal komme til fastelavn altid. Derfor er det godt. Man kan få en æble i kolingen i hvert fald. For man kan få den der, som jeg fik. Så kan man få en pose med de her godter i. Ikke dem der, det er i tønden. Ja. Og vi rager bare sådan to æbler i den. Og den der. Vi er jo gode nok til at skrive den her. Ja, kattekongen. Kattekongen. Så jeg kommer løs ind på banen med den her på. Ja. Fodboldvideoen, den kommer til at være lang. Den filmer vi i dag. Det er søndag. Klokken 2. Ja, klokken 2 filmer vi. Så hop lige ind og gå live. Og en kommer løbende ind sådan der. Dude! Og vi stopper nu. Ses YouTube. Ses.